Super. Jamen... Øj, luk for. Luk mig! Eller ikke? Nå. Jamen, så er det vel at sige velkommen til den sidste dag i Minecraft. På Minecraft FTB-serveren. Ja. Okay, jeg er rundbager. Vi vil give en lille rundvisning i vores base, vi nu har slået os ned i. 10.000 blocks væk fra spawn, som reglerne siger, vi skal. Ja. Det der er vores farm. Fin som den er. Alt under jorden. Som vi så i starten, det er vores personale indgang. Nej, okay, det er vores gæsteindgang. Personale indgang er rundt om hjørnet. Lige her. Who's there? Are you still there? Den er dejlig. Ja. I vil vel se, hvor vi sover, og vi crafter og hygger os. Dette er stedet, where the magic happens. Bogstaveligt talt, fordi det her det er sådan en magic ting, så ja. Vores fine, alt vores lort, vi har fået skrabet sammen i løbet af de nu 9 timer, vi har spillet i dag. Ja. Der er ikke så meget at vise, udover vores lille kyllingefarm, vores lille wheat farm, styret af golems, der er dumme. Et scarecrow, der skræmmer livet af os. Mining turret, der, hvis du hopper op og sniger dig ned og kigger, der har lavet lidt rod. Basen her ligger, ja, der er lavines, og i bunden, som jeg gætter på, vi skal gå ned og kigge til, der er en dejlig mineshaft. For godten, mineshaft, abandoned mine something. Super. Jeg er Jakob, og det er Neller. Og det var en død flagermus. Lad os komme ned. Jeg kan hurtigt huske, hvor vi skal hen her først. Ja. Jamen, velkommen. Kom det ind. Ja, velkommen. Godt så. Jeg ved ikke, om du kan komme derned, eller? Nej. Så tager det noget. Jeg kan faktisk høre en slime. Super. Jamen, skal vi se, om vi kan finde... Jeg kan ikke huske, hvor lavestedet er. Jeg er for vild! Nej, det er hernede. Super. Super. Ja. Vi går lige sådan her til dig. Ja, okay, jeg har ikke lydboks. Ja, det her det er vores mine. Stedet jeg må nok hellere sige er død. Mange gange. Rigtig mange gange. Er der mere at vise? En vej ud. Det sker nok ikke lige forløbig. Ikke den vej der i hvert fald. Vi skal bruge at bygge med. Super. Ja, reddet af jetpack. Once again. Godt så. Jeg håber du kan følge med. Eller om det lagger for meget. Hvis vi smutter lige igennem det, der skal vi ikke det? Så de lige kan se det smukke. Fuck. Sted vi er. Fuck.
Jeg undskylder mit fransk, det... Nok lige med at bande. Hvordan fanden kommer vi op? Nå. Jamen, velkommen til endnu en lavine. Under vores lavine. Godt. Whee. Okay. Det er deroppe. Somehow we just need to get up there. Okay. Det der er ikke gennemtænkt. Hallo, bag. Så. Næsten. Godt så. Jamen, lad os komme op. Jeg snyder totalt med den her jetpack, det er helt vildt. Hvad overlever du hernede? Godt. Jamen, vi er 10.333 blocks væk fra spawn. Lad os gå herind og kigge. Og så skulle vi gerne se noget yderst dejligt. Til at starte med, så er den i Nether Fortress. Og jeg kan fortælle, at herinde er der kun 1.200 blocks til spawn. Eller til portalen hen ved spawn. Ja, jeg har ikke så meget andet at sige, så Hello. jeg gætter på, det her vi slutter. Can I help you?